Anna! Anna, hvad har du gang i? Har du ingen idé om, hvor meget strøm du bruger, når du føntager dit hår? Det bruger utrolig meget strøm, og det koster mange penge. Til gengæld så er det også utrolig dårligt for miljøet. Nogle gange burde du bare tænke på dine omgivelser, i stedet for at stå og føntørre dit hår i flere minutter. Er det ikke allerede tørt nok? Vi har været hjemme ved Anna, og så har vi aflæst nogle apparater. Vi har aflæst dem i watt, og watt det er lige med joules per sekund. Og så vil vi gerne prøve for de her joules per sekund og joules per minut. Og det første eksempel, det vil så være iPhone-opladeren. Hvor vi så siger 5 gange 60, fordi der er 60 sekunder i minuttet. Og det så er lige med 300. Det her har vi så også gjort ved per computeroplader, tv og føntørre. Nu vil vi så bare gøre joules per minut om til joules per time. Det er samme idé. Vi siger 300 gange 60. Og det giver så 18.000. Okay. Så for at få joules per time om til kilojoules per time, så skal vi så dividere med 1000, fordi at kilojoules det er 1000 gange større end joules. Så vi ser 18.000 divideret med 1000. Og det er så lige med 18. Det fører vi så også over til de andre apparater. Til dette forsøg skulle vi bruge en kogeplade, en computer, et kilo vand og et termometer. For at udregne nytteenergi skal vi bruge formlen nytteenergi er lig med massen af vand gange specifik varmekapacitet gange delta T. I vores tilfælde er massen af vand 1 kg, varmekapaciteten er 4180 og delta T er lig med 99,2 minus 20,9. Og så sætter vi tallene ind i formlen, så vi får 1 gange 4180 gange 99,2 minus 20,9. Og det er så lige med 327.294. Nu da vi har udregnet nytteenergi, skal vi nu til at udregne tilført energi. Og tilført energi, det er lige med watt gange tid. Og her er watt så 1550, og tid er så 402 sekunder. Så siger vi bare 1550 gange 402. Og så får vi den tilførte energi, hvilket er lige med 623.100. For at udregne nyttevirkningen skal vi bruge formlen nytteenergi divideret med tilført energi gange 100. Så tager vi 327.194 divideret med 623.100. Og så ganger vi det med 100. Og så får vi så facit, som er 53%. For at måle temperaturstigningen skulle vi bruge nogle forskellige materialer. Vi skulle bruge et termometer, en ædekedel, en computer og et kilo vand.
For at udregne nyttevirkningen bruger vi den samme formel som sidste gang. Men massen af vandet er så 1 kg, varmekapaciteten er stadig 4180, men delta T er blevet til 99,2 minus 44,5. Og så sætter vi de tal ind i formlen, så det er 1 gange 4180 gange 99,2 minus 44,5. Det er så lige med 228.646. For at udregne den tilførte energi, skal vi nu gøre det samme som sidste gang, bortset fra at den her gang bruger vi nogle lidt andre tal. Her er watt 1880, og antal sekunder er 150. Så det er bare 1880 gange 150, og så får vi 282.000. For at udregne nyttevirkningen bruger vi bare den samme formel som sidste gang. Nytteenergien her er 228.646, og tilført energi er 282.000, og det sætter vi ind i formlen, og så det bliver divideret med hinanden, og så ganger vi det med 100. Og så får vi et facit, der giver 81%. Anna, kan du nu forstå, at hver gang du bruger dine elektriske apparater, så bruger du utrolig meget strøm? Ja. Nu har Anne lært, at du skal ikke bruge så mange elektriske apparater, fordi de bruger alt for meget strøm. Og det er ikke godt for både pengepungen eller miljøet. Nej, vel Anna?